til verdensrekorder. Aldrig før er der blevet løbet så stærkt i hjertet af København. Aldrig før har så mange motionister løbet med som en del af et verdensmesterskab, og aldrig før har så mange nationale og internationale medier dækket et verdensmesterskab i halvmaraton. Eliteløbet blev transmitteret live til rekordmange nationer. Det bød på et uhyggeligt tæt løb med de 4 hurtigste mænd under den magiske time. Med de nærmest perfekte forhold, der blev der sat ikke færre end 11 nationale rekorder, og de 10 danske VM-løbere, de gjorde en særdeles god figur. Ideen med at kombinere af elite- og missionsløb er genial og viser om noget, at København hører til blandt verdens absolut førende sportsbyer. Sportsevents skaber masser af liv i bybilledet. Store sportslige oplevelser og international opmærksomhed. Mine damer og herrer, giv endnu en gang en stor bifald til Dansk Atletikforbund med prisen som årets bedste sportsevent 2018.